Små endnu lidt. Hey, det er Benjamin! Det er Benjamin! Sådan, Benjamin! Andre Benjamin. Ja, du skal have en smør, ikke? Nej, tak. Jo, du skal have en smør. Nej, tak. Jeg har en med til Nej, dig. tak. Jeg har været med. Nej, tak. Ja, smør. Kom nu. Nej. Kom nu. Nej. Du skal jo have et smør med. Hvad helvede har jeg sagt til jer? Ej. Tøvstræk. Fuck dig, Benjamin. Men jeg var boldmor igennem, mand. Ja, der kommer tudeprinsen Benjamin. Han glemmer hans jakke. Og Benjamin, hvad? Hvad så? Det er min jakke. Ja. Jeg skal have min jakke. Nu. Du tager smøg. Så får du. Nej. Skal du? Okay. Skal du? Meget, meget lidt. Okay. Så nu bare jeg, mand. Du skal ind og lave. Mere, mand. Du fik den der i halsen. Ej, jeg synes, jeg fandme gør det. Hvor fanden gør det ikke om? Jeg kan bare lægge ham ned. Fucking lortesmøg. Bare lægge ham ned og savle i lortet.